er en naturlig råvare og en væsentlig del af de danske Trolltech akustikplader. Til produktionen bruger Trolltech kun træ, som er certificeret efter en af de førende standarder for bæredygtig skovdrift. Alt træet er PEFC-certificeret, og en stor del er også FSC-certificeret. På den måde understøtter Trolltech diversitet, som er et af de tre grundprincipper i designkonceptet Cradle to Cradle. Samtidig er brug af certificeret træ i tråd med FN's verdensmål nummer 15, livet på land. Trolltech får træet fra lokale skove og undgår dermed transport over store afstande. Jamen det vi går i er sådan en klassisk jysk hedeplantage. Der store dele af Jylland, der har vi rigtig mange af de her granplantager. Og det er jo lige præcis den røde gran, som vi kender også fra Trolltechs produktion. Med en FSC-certificering af sit skovbrug, så opnår man dokumentation for, at en skov den er drevet bæredygtigt. Og med bæredygtigt, så mener vi, at skoven drives med hensyn til natur, dyr og planter, og at der er taget hensyn til de folk, der arbejder i skoven. En certificeret virksomhed som Trolltech skal leve op til adskillelseskrav, altså de skal sikre sporbarhed, så når de køber FSC-certificeret træ fra en FSC-certificeret skov, så skal de sikre, at det træ det er adskilt fra det træ, de også har, som ikke kommer fra en FSC-certificeret skov. Når vi modtager træet, så er det med bark på ude fra skovene. Det er nyfældet. Og det første, der sker, det er, at det bliver læst af med bilerne i stakke. Og der holder vi allerede den første del af sporbarheden, at når det er certificeret efter FSC, så kommer det i den stak, der er her med FSC-træ. Efter at det er blevet afbarket, så bliver det kørt ned i stakkene her. Og igen er det vigtigt med hensyn til at styre sporbarheden, at de enkelte stakke de bliver mærket op med et nummer, og hvilken type træ, der er på, om det er FSC-certificeret eller PFC-certificeret. Vi har her til et halvt års forbrug, og der ligger ca. 30.000 rummeter træ på lager i øjeblikket. Og henne på tømmerhesten der, så skal vi have tømt linjen først, så den er ren, så vi sikrer os, at det kun er FSC-træ, der indgår i FSC-plader. Når vi så skal over og lave akustikplader med FSC-certificering, så er det som sagt, at vi har tømt linjen ude på tømmerhesten, men det er ikke kun der, det er hele vejen ind igennem til vores buffer her, hvor vi har vores råtræ før høvlene og videre igennem linjen. Lige om lidt kommer vi til noget, hvor der er mere løv, og det er en af de krav, der er, når man certificerer skoven, det er, at man må ikke have det hele plantet til i gran for eksempel. Der skal være en vis andel af skoven, som bliver til det, der hedder oprindelige arter, altså danske arter. Så vil man se mere løv, man vil se flere egetræer, bøg, som vi kender. Jamen det vi står ved her er også et godt eksempel på en lille oase ude i skoven. Der er et lille vandhul. Så er der et egetræ, hvor der er knækket en stor gren af. Måske har der været et lynnedslag, der er i hvert fald knækket en stor gren af. Så der står sådan et halvt levende træ og et halvt dødt træ, og begge dele får selvfølgelig lov at blive stående til spætten og til billerne. Så der er ligesom to elementer for at gøre området interessant, eller to krav, man skal leve op til, når det er, at man skal fremme biodiversiteten. Og det ene det er, at der skal være de her høje stube, der bliver stående tilbage, og så hvis man kigger ud over området bag, så vil man se enkelte træer, der stikker op. Og det er fordi, der per hektar, som er 100 gange 100 meter en hektar, der skal man efterlade 5 træer, som skal have lov at blive stående, og når træet det dør, så skal det stadig blive der. Man må ikke rydde det op efterfølgende, fordi det er i virkeligheden også det døde træ, vi er interesseret i. Et af de krav, der er i FSC-certificeret skov, det er, at 5% af skoven skal være udlagt til urørt skov. Det er skov, man skal stoppe med at drive med tømmerproduktion for øje. Som bygherre, der opnår man en sikkerhed for, at det træ, man bruger, det kommer fra en FSC-certificeret skov. Så der er et dokumentationssystem, der bliver ført kontrol med, at det træ, man køber, det kommer fra en FSC-skov, og at de led, der har behandlet træet, altså den industri, der har været, den har, at de også er omfattet af
sporbarhedskontrol, altså hvor man sikrer, at træet er holdt adskilt fra det ikke certificerede træ, så man som bygherre i sidste ende står med et byggeri eller et projekt, hvor man kan spore sit træ tilbage til den skov, hvor det kommer fra. Rent procesmæssigt har vi en sporbarhed hele vejen igennem fra støbningen til slutproduktet. Og det kan ikke lade sig gøre at tage en råvare og putte ind i den næste proces, uden man har brugt stregkoden. Og hvis man vælger en forkert vare, som ikke er FSC-certificeret til en ordre, der skal være FSC, så vil maskinen afvise den. Men det er essentielt for os, at vi sikrer den sporbarhed hele vejen igennem, således at når kunden får det ud, så kan vi helt præcis sige, hvornår er de støbt, hvornår er de fase, hvornår er de malet, og hvilke stammer er det rejelt som, vi har taget, og hvilken stak har vi taget det fra. Når en virksomhed som Troldtekt har en meget klar FSC-politik, så gør de to ting. Det skaber efterspørgsel på FSC-certificeret dansk træ, og det er med til at levere produkter ud imod et marked, der i stigende grad stiller krav om FSC-certificerede produkter.